Hej, jeg læser for Andersbogen Alt for ham og også for Chambers. Den gamle oversættelse. 23. marts er jeg kødelig sindet. Paulus skriver, når der nemlig er snid og splid i blandt jer, er I da ikke kødelige. 1. Korinther 3:3. Intet naturligt menneske ved noget om kødelighed, men med genfødslen begynder kødets kamp mod ånden og åndens kamp mod kødet. Og vi får øjet op for, at kødeligheden er til. Vandre efter ånden, siger Paulus, på så fuld byrde i ingenlunde kødets begæring. Og kødeligheden vil forsvinde. Er du trættekær? Er du tilbøjelig til at blive ærgerlig over småting? Siger du nej? Det er en kristen, der aldrig. Paulus siger, at det er det, han sætter disse ting i forbindelse med kødelighed. Er der sandheder i Bibelen, som bestandigt fremkalder din pirighed? I så fald beviser det, at du endnu er kødelig. Gennemføres helliggørelsen, bliver der intet tilbage af den ånd. Opdager Guds ånd noget i dig, som er forkert, beder den dig ikke om at få det rettet. Den beder dig om at modtage lyset, og ånden vil bringe det i orden. Et Guds barn bekender øjeblikkeligt og står nøgen for Gud. Et mørkets barn siger, åh, jeg kan bortforklare det. Når lyset engang bryder igennem og syndsbekendelsen kommer, vær da et lysets barn og bekendt, og Gud vil ordne det, som er forkert. Og svarer du dig selv, beviser du dig som et mørkets barn. Hvad er tegnet på, at kødelighed er borte? Bedrag aldrig dig selv. Når kødeligheden er borte, er det den mest virkelige ting, som tænkes kan. Gud vil sørge for, at du får et stort antal muligheder for at se til over for dig selv, at få Guds vidunderlige nåde bevist. Det eneste virkelige er den praktiske prøve. Hvis dette var sket i gamle dage, hvor jeg blev vred, siger du. Du vil blive den mest forbavsede af alle i verden ved at erfare, hvad Gud har gjort i dig i dit sind. Det var det.